Er du godkendt til flexjob, men har svært ved at finde et job? Hos Sind Erhverv har vi netop startet et nyt projekt med Aarhus Kommune, hvor vi støtter dig i at finde et flexjob. Og vi tager også gerne med ud på arbejdspladsen og laver aftalen. Vi kalder projektet FlexKlar. I FlexKlar, der holder vi netværksmøder, og du er velkommen til at deltage i vores netværksmøder en gang om ugen. Og der vil der være forskellige temaer, du vil blive præsenteret for hen over en kop kaffe sammen med de andre deltagere, og på den måde kan du også få udvidet dit netværk. I Sind Erhverv, der arbejder vi ud fra metoden Du bestemmer. En metode, hvor du har mest mulig indflydelse og bliver mest muligt inddraget i din egen jobsøgningsproces. Hvis du gerne vil vide noget mere om vores forløb, så kan du gå ind på vores hjemmeside www.sinderhverv.dk. Kontakt din rådgiver og bed om at komme med i FlexKlar-projektet. Jeg hedder Hanne. Jeg hedder Jane. Og jeg hedder Anne, og vi glæder os til at arbejde sammen med dig.